Guleroser, azalier, julekaktus, hyacinter og tulipaner er i højsæson lige nu i dag. På 1 time får musiklærer Inge Dorete Birkemose 300-400 helt uforberedte elever til at synge reggae, firestemmigt og for fuld udblæsning. Det er så fantastisk morsomt det her, på grund af, at de foregående år også, hvor jeg var med til det, at Inge Dorete, som stod for den musikalske ledelse det her, hun formår at lære den her flok elever, hvor hovedparten ikke er specielt musikalske, at hun kan få os til at synge så flot, og det lyder simpelthen så godt, og det er simpelthen så, hånden de rejser på armene, og jeg bliver virkelig bevæget hver gang. Jeg synes, det er utrolig flot, at hun kan gøre det, og hun kan holde styr på os. 1, 2, 3, 4. Soldier told me that I was born on Christmas Day. Soldier told me that I was born on Christmas Day. Jada, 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 told me so. Jada, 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 jada. Ja, sådan. Mary's Boy Child indstuderet på 1 time, færdigt arbejde, fuldt af Kirsten Vestergaard.